kosinusrelationen, som hedder C anden er lige med A anden plus B anden minus det dobbelte produkt gange med cosinus til C. Og så har vi en vilkårlig trekant her med vinklerne A, B og C og siderne A, B og C. Men for at vi kan gøre det overskueligt, så bruger vi Pythagoras til at regne med. Altså hvis vi deler den op, så får vi højden H og får så to kateter, en x og en b minus x, altså fordi hele stykket hedder b. Så vi starter med at udtrykke h for begge trekanter. Så h i anden. Og der bruger vi også Pythagoras, så det vil sige h i anden er lige med hypotenusen i anden, altså c i anden i den her trekant, minus den anden katete i anden, altså b minus x. Det samme gør vi så ved den anden trekant, som hedder h i anden er lige med a i anden minus x i anden. Så kan vi så sætte de to udtryk lige med hinanden. Så den hedder c i anden er lige med b minus x i anden er lige med a i anden minus x i anden. Så for at få c i anden til at stå alene på venstre side af lighedstegnet, så lægger vi b minus x i anden til på begge sider. Altså forsvinder den her. Så den hedder c i anden er lige med a i anden minus x i anden plus b minus x i anden. Så starter vi så med at gange ud af parentesen, så vi kan få fjernet den. Som hedder c i anden er lige med a i anden minus x i anden plus b i anden minus x i anden plus det dobbelte produkt. Så har vi så to x i anden, hvilket betyder, at de kan gå ud med hinanden. Altså er de væk. Og nu ligner sætningen ret meget kosinusrelationen. Men vi kender ikke til x, så hvis vi går herover, så bruger vi cosinus til at finde x. Altså hvis vi siger cosinus til c, så er den lige med den modslægende katete x divideret i hypotenusen a. Så hvis vi så skal omskrive den, så hedder den x er lige med a gange med cosinus til c. Altså kan vi bare indsætte det udtryk i den her sætning, som hedder c i anden er lige med a i anden plus b i anden plus, minus 2ab gange cosinus til c. Egentlig så burde den hedde 2b a gange cosinus til c, men for at vi får den til at ligne, så er det lige meget, hvor vi sætter den ind, fordi at de bliver ganget, så det vil give det samme uanset hvad. Jeg vil så give et eksempel på kosinusrelationen, og jeg vil give et eksempel på at finde siden A, som I kan se her, som også relaterer til den øverste sætning. Her skal man altså kende cosinus til A, som er vinkel A, og vi skal kende to sider, som også er de huslæggende sider. Hvorimod den anden sætning, der skal man kende alle tre sider for at finde vinklen til A. Så ja, jeg har lavet en trekant her for at bevise det, og det jeg vil gøre det med, det er, at jeg vil sætte det ind i sætningen. Så vi sætter altså den huslæggende side og den anden huslæggende side ind i sætningen. Og til sidst cosinus til A, som jo er 80 grader. Så det siger A i anden er lige med 12, og i anden 10 i anden
og så gange cos til 80. Og så vil vi gerne finde a, fordi nu har vi a i anden. Så det vi gør, det er bare, at vi tager kvadratroden af det her tal, og a, det giver så 14,22. Og så, ja, altså så kan vi så bevise, at det her eksempel, det relaterer til beviset om cosinusrelationen. Jeg skal bevise sinusrelationen, som hedder a divideret med sinus til a, er lige med b divideret med sinus til b, er lige med c divideret med sinus til c. Vi har en vilkårlig trekant, hvor vi har h inde i trekanten. Og det vi først vil gøre, det er at prøve at udtrykke h. Det vil vi gøre på 2 forskellige måder, blandt andet via sinus til vinkel a. Det vil sige sinus til a lige med den modstående katete divideret med hypotenusen, altså h divideret med c. En anden måde, vi kan udtrykke h på, det er at bruge vinkel c. Der skal vi sige sinus til c er lige med igen den modstående katete divideret med hypotenusen, altså h divideret med a. Det næste, vi så skal gøre, det er at isolere h i begge sætninger her. Det vil altså sige h er lige med c gange med sinus til a. Og hernede siger vi h er lige med a divideret, eller gange med sinus til c. Nu har vi 2 udtryk for h, og de udtryk kan vi så sætte lige med hinanden. Det vil sige c gange sinus til a er lige med a gange med sinus til c. Nu skal vi bare have den her formel til at ligne vores relation heroppe. Og først ganger eller dividerer vi med sinus til a på begge sider. Det vil sige sinus eller c gange med sinus til a divideret med sinus til a er lige med a divideret med sinus til a gange med sinus til c. De her, de går simpelthen bare ud med hinanden. Det næste vi gør, det er at dividere med sinus til c på begge sider. Det vil sige c divideret med sinus til c er lige med a divideret med sinus til a gange med sinus til c divideret med sinus til c. Igen går de her 2 bare ud med hinanden. Så kan vi se, at nu har vi simpelthen fået sinusrelationen her. Altså c divideret med sinus c er lige med a divideret med sinus til a. Og vi kan bruge samme metode ved at finde en anden vinkel. Ja. Jeg skal lave et eksempel på sinusrelationerne, som står så fint her. Og jeg skal så bruge a divideret med sinus til a lige med c divideret med sinus til c. Fordi i min trekant, der har jeg et par her, som er store a og lille a, altså vinklen og siden. Og så har jeg vinklen på c, og så har jeg den ubekendte, som er siden c, og det er den, jeg skal finde. Så det er så a divideret med sinus til a er lige med c divideret med sinus til c. Og det vil så være 36 divideret med sinus til 84 lige med c divideret med sinus til 49. Og nu skal jeg så have isoleret c, og det gør jeg ved at gange med sinus til 49 på hver side af tælleren. Så det vil komme til at være 36 gange sinus til 49 divideret med sinus til 84.
Lig med c gange sinus til 49 divideret med sinus til 49. Og her der går sinus divideret med, eller sinus til 49 divideret med sinus til 49, så bare ud med hinanden. Og der på den måde der har jeg fået isoleret mit c til at være c lige med 36, tror jeg, gange sinus til 49 divideret med sinus til 84. Og hvis man regner det ud, så giver det så 27,31. Og det er så længden på siden C.